Hej med jer. Så anmelder jeg klar med en ny boganmeldelse på Kronvolds Kulturkorner på kronvold.net. Denne gang er det Mads Vend Jensens nye roman, Muren i Jylland, og det er spændende tanker, den unge forfatter folder ud i sin nye lille bog, der er udkommet på forlaget Mellemgård. En morgen vågner befolkningen op til en mur gennem Danmark. En mur af stål, beton og vagttårne med bevæbnede soldater. Fra Ringkøbing i vest til Aarhus i øst er Jylland på en nat blevet adskilt fra resten af landet med beton, pigtråd og vagter. I København taler regeringen om krise. I Jylland taler man om frihed, for det har borgerne i lang tid været trætte af, at alt drejer sig om hovedstaden. Midt i det hele står Laura Ebbesen. Hun studerer medicin i København, men hun er født og opvokset i Aalborg, og hendes familie er fanget på den anden side af grænsen. Laura vil hjem til sin familie i Aalborg og begiver sig på vej. På sin rejse møder hun en ung mand, Kasper, der er på vej hjem til sin familie i Aarhus. Vi følger de to unge på deres tur, og for Laura bliver det en skæbnesvanger tur. Det er en fin lille bog, og Mads Vend Jensen skriver godt. Men som hans forrige bog, Historien om Darumbrødrene, er den nye bog jo også alt for kort efter min smag. Skøn jer ind på Kronvolds Kulturkorner på kronvold.net og læs hele anmeldelsen. Reklame. Bogen er et anmeldereksemplar fra forlaget Mellemgård. Det var alt for denne gang. God jul, og tak fordi I så med. Hej med jer og gode læselyst derude.